Diskussionen om den danske udlændingedebat er igen blevet antændt på baggrund af terrorhandlingen i Norge. En række fremtrædende debattører mener, at terrorhandlingen bør føre til selvransagelse hos Dansk Folkeparti. Handlingerne var tilsyneladende den 32-årige Anders Behring Breiviks alene. Men spørgsmålet er, om nogle politikers holdninger og den til tider hårde tone i den offentlige debat bidrager til, at ekstremister benytter sig af vold og terror. Det er tidligere udenrigsminister Uffe Ellemann Jensen ikke tvivl om. Han udtaler til Politikken i dag, at den hårde tone bærer en del af ansvaret for Breiviks angreb på Arbeiderpartiet i Norge. Man siger ting i udlændingedebatten i dag, som man ikke kunne drømme om for 10-20 år siden. Det er klart, at det er med til at skabe nogle tragedier som i Norge. Det er ikke tvivl om. Og andetsteds i avisen lyder det, at Dansk Folkeparti's Søren Krag bærer en del af ansvaret. Filminstruktør og forfatter Christian Brød Thomsen skriver, at Krarup i sine ytringer ved at associere til modstandsbevægelsen under 2. verdenskrig og ved at bruge udtryk som borgerkrig har været med til at gøde jorden for Breivik. Velkommen til dig, Søren Espersen fra Dansk Folkeparti og Anita Bay Bondegård, redaktør på Politikken. Og Anita Bay Bondegård, du er en af dem, der er ude og sige, at nu skal Dansk Folkeparti tænke sig om. Men mener du, at Dansk Folkeparti bærer noget ansvar for den vold, vi har set i Norge? Nej, det mener jeg ikke, og det synes jeg ikke giver mening overhovedet at anklage Dansk Folkeparti for. Men de har jo nogle andre ting til fælles, kan man sige, med den med Breivik i Norge. Man kan se, når man læser det meget digre dokument, han har lagt ud, sit manifest, så kan man jo se, hvad det er, han står for. Og det er jo, han er imod indvandring, han er imod islam, han er imod det multikulturelle samfund, og han er imod det, han kalder politisk korrekthed og hele, kan man sige, venstrefløjen. Og det er jo lige præcis det, Dansk Folkeparti står for. Og han begræder den udvikling, der er sket, og tager dermed det synspunkt og den, kan man sige, det udgangspunkt, som de højrepopulistiske partier i Europa alle sammen er dannet af, nemlig det synspunkt, at det er arbejderpartierne, de gamle arbejderpartier, altså socialdemokratierne, der har svigtet folket, og derfor er man nødt ved at acceptere en indvandring, og derfor gør han så også, som han gør, nemlig det er Arbejderpartiet, han går efter, og hele deres fremtid, i og med, at det er deres ungdom, han udraderer. Søren Espersen, Anita Bay Bondegård siger altså, at I har noget ansvar for volden, men hvad siger du til den her sammenligning mellem, hvad Breivik har ment, og så det, I mener? Jeg synes, det er infamt, at den måde, Politikken kører det på, altså indpakket, ikke direkte, vi siger det ikke direkte, det er ikke Dansk Folkeparti, og alligevel står det jo simre i luften, Anita Bay Bondegård, det er vores skyld. Vi har på en eller anden måde skyld med ansvar, og det er alle de andre aviser jo også kørt med på, den debat i dag. Det er infamt, for det er i den grad en forvrængning af situationen. Jeg har en Berlinmur imellem det, der er volden og opfordring til vold, og det, der er almindelig debatkultur. Og der må jeg sige, der har jeg hørt dig sige i dag, at der er visse synspunkter, visse holdninger, vi ikke skal have accepteret i det her land. Det er jo meget, meget tæt på stalinisme, som jeg husker det i gamle dage. Hvis vi begynder at sige, der er holdninger, vi ikke må have, der er synspunkter, der er forbudte, så er vi langt. Det skal vi så lige have bekræftet. Er der holdninger, man ikke må have? Selvfølgelig er der ikke det. Man må have alle de holdninger, man må have, og man må sige alt det, man vil sige, men man står til ansvar over for den lov, vi har i Danmark, og vi har en lov i Danmark, der faktisk også har nogle grænser for, hvad man kan sige. Sådan er det. Så selvfølgelig er der ikke noget, der er forbudt, men det, man er nødt til, og det, som vi hele tiden er nødt til, det er at tage afstand fra meget ekstreme synspunkter. Hvorfor? Fordi vi er nødt til at imødegå... Hvad er ekstreme synspunkter? Jamen, ekstreme synspunkter... Det er dem, du ikke bryder dig om. Jeg synes, at ekstreme synspunkter er, når man fuldstændig polariserer debatten, som man har gjort i Danmark. Man udgrænser hele grupper og skærer dem over en kamp, stigmatiserer dem, siger, at og skelner ikke imellem islam og islamisme. Men vi har så mange eksempler på, hvad dine partifæller har sagt om... Jeg vil godt lige tage nogle konkrete eksempler ind, som vi har fundet i forhold til, hvad medlemmer af Dansk Folkeparti har sagt. Først et klip her med din partikollega Søren Krarup fra en folketingsdebat for et par år siden. Hør med her. Vesten er truet af et islam, der er totalitært og i sin hellige lov vil undertrykke alle andre.
Ja, Krarup, han har så også blandt andet sagt, at det, han opfatter, han gør i Dansk Folkeparti, det er, at han er med i en modstandsbevægelse for at aftjene sin nationale værnepligt mod det landsforræderi, han mener, man ser fra andre folketingspolitikere. Jeg vil også lige læse et citat op fra Mogens Camre, som også er medlem af Dansk Folkeparti. Han har skrevet en ny bog, hvor han siger, så kommer et citat her, de islamiske parallelsamfund i EU må opløses med den fornødne magtanvendelse, og mennesker, som ikke tilslutter sig det europæiske værdigrundlag, må udvises. Ja, Søren Espersen, de her ting, er det ikke noget, som man kunne sige, jamen det er synspunkter, som Dansk Folkeparti fremsætter, hvis man læser dem ind, jamen så handler det om magtanvendelse, det handler om at aftjene sin nationale værnepligt. Er det ikke, så at sige, det er ikke vold, men jamen, er det ikke trivel? Hvad har det med massemord i Oslo at gøre? Altså, det er en holdning, man har, at man føler sig truet af islam. Ja, jeg er modstander af EU. Ja, jeg er modstander af islams fremtrængen i Danmark. Ja, jeg er tilhænger af en stram udlændingepolitik. Gør det mig til massemorder i Norge? Hvem er det, der har sagt det? Jamen, jeg vil bare holde Hvem fast på... Hvem har sagt på... det, Søren Espersen? Jo, men det er det, der ligger og simrer i politikken altså, i dag. Kan vi holde og os til, hvad der er sagt? Jamen, det er en fag, men det er den fame måde, det kører på. Lige sådan sige, det er vores skyld. Kan du komme med eksemplerne på det? Nej, for det er jo det, der er så sofistikeret ved politikken, og altid har været igennem 100 år, at man aldrig tør direkte tage ansvaret, men man lader det simre. Og det er det, der er ubehageligt. Hvad er det, du mener? Er det noget simre? Jamen, du har kastet det op men i luften også, i dag. Altså, Dansk Folkeparti har et eller andet at gøre med massemorderen i Oslo. Så, det er en fan. Jeg siger, I har ikke noget ansvar for det, der er sket i Oslo på ingen måde. Det ville være fuldstændig absurd at sige det. I har taget afstand fra det. Det ville også være mærkeligt, hvis I ikke havde gjort det. Det, jeg siger, er så, men der er nogle ting, der er til fælles imellem det, som Breivik står for, og det som, fordi de synspunkter, som du har, og som Breivik har, ja, er synspunkter, der fuldstændig går imod det multikulturelle samfund, som er ved at udvikle sig, og som jeg gerne vil have, ja, og som er en udvikling, det er det, der er i gang med, og som er en udvikling, der er i gang med, altså, og den nationalisme, som du står på, er tilbageskuende, og som ikke har nogen fremtid. Vil du sige, at i forhold til Villy Søvndal og SF, der er der værdigrundlag med Blekingegadebanden? Jamen, ja, må jeg godt lige spørge, er Villy Søvndal og SF, er de ansvarlige for Blekingegademordet? Ja eller nej? De har det samme politiske, synspunkt, men den ene arbejder på folkestyrets grund, den anden arbejder som med vold og terror. Det er jo der, hele forskellen ligger. Men så det skal vi huske, at vi pap for os, hvad er Dansk Folkepartis problem? De har nogle holdninger, og den her massemorder i Norge har de samme holdninger, men han bruger vold, og det siger Dansk Folkeparti nej til. Hvorfor er det så et problem for Dansk Folkeparti, det her? Fordi der selvfølgelig er en sammenhæng imellem det, der her bliver sagt. Altså, jeg har kaldt det i det, jeg har skrevet i Politikken i går, har jeg kaldt det et kontinuum, fordi ekstremismen er en ekstrem af noget. Og det er også det, vi ser her. At her bliver det fuldstændig perverteret, der bliver brugt vold og alt muligt andet. Kan vi slet ikke sammenligne med et parlamentarisk parti, der arbejder inden for det parlamentariske? Man kan også have en ekstrem udlægning af det, du siger, ja, som så kunne føre til vold. Ja. Vil du så have et tilsvarende problem? Derfor må man da også spørge sig, og det, jeg har forstået med Søren Espersen, som han har sagt til Politikken i dag, det er, at han har overhovedet ingen grund til, Dansk Folkeparti har overhovedet ingen grund til nogen som helst form for selvransagelse. Jeg tror, at Dansk Folkeparti og Søren Espersen er de eneste, der på nuværende tidspunkt i Danmark, i Norge, i Sverige, i det meste af verden, ikke har nogen grund til selvransagelse, når tror, de har set tror, det her. Tror du, at dine skriverier i Politikken har betydning for, at Pia Kjærsgaard skal bevogtes 24 timer i døgnet og ikke kan gå uden for en dør? Nej, det tror jeg bestemt ikke. Det tror jeg. Måske, hvis vi skal lave et kontinuum her, så har det været en konstant hets i forhold til Pia Kjærsgaard, der gør, at hun nu skal under bevogtning. Føler du dig ansvarlig for det? Jeg føler mig ikke ansvarlig for det overhovedet. Hvorfor gør du det? Fordi jeg er ikke hetset mod Pia Kjærsgaard. Jo, det har Politikken igennem mange år. Det passer jo ikke. Ja, det må man sige. Jeg har fundet citater fra Politikken, hvor man jo siger, at man kalder Dansk Folkeparti blandt andet for en uskøn forsamling af ofte ustabile politikere med mere eller mindre racistiske typer på prominente poster. Det er vel da at lange ud efter Dansk Folkeparti? Det er helt klart at sige, hvad man mener om Dansk Folkeparti, men det er jo ikke en hets. At der er nogen, der har haft racistiske synspunkter i Dansk Folkeparti, er jo ikke forkert. Du har lige selv kommet med nogle fuldstændig... Politikken langt ud efter Pia Kjærsgaard, det kan vi vel ikke være uenige om. Langt ud efter, men hør Gud, vi har en politisk debat. Det er jo forskning, vi må gerne... Det er jo også det, jeg siger. Det er jo ikke tonen i debatten her, der er noget galt med. Men det er synspunkterne. Det er simpelthen... Så du vil gerne definere, hvad der er de gode synspunkter, og hvad der er de onde? Der er her
i jeres måde at opfatte og føre politik på, det har vi jo set nu de sidste 10 år, det har været at demonisere hele befolkningsgrupper, minoriteter i landet. Det har været at sige, om man taler om islam, om islamisme, det er fuldstændig ligegyldigt. Nej. Det er et fedt. Jo, Søren Espersen, det har du faktisk direkte sagt. Jeg vil godt tænke mig at have dig til at definere de ord, man bruger som politiker, det man siger, bare ordene, kan det ikke have en effekt i samfundet og få folk til at gøre ting? Jamen, alt det, vi siger, bør der have en effekt i at med, at vi skal få folk til at stemme på os. Ellers kunne man lige så godt lade være. Men det skal da ikke have en effekt, sådan at folk griber til vold og terror. Det er det, jeg siger. Man har synspunkter. Men kan det ikke have det? Jamen, jeg siger, der er nogle mennesker, der har skæve ører. Altså, hvis de vil høre det, der bliver... Jeg kan huske klimadebatten her i København sidste år, hvor der var nogle grupper, der påstod, at hvis ikke vi skar ned på CO2, så vil det være 7 meter høje bølger ind over København. Det kunne da godt få en ubefæstet sjæl til at sige, det skal jeg lige gøre noget ved det her. Alt, hvad man siger, har en effekt, men vi er ikke ansvarlige for folk med skæve ører. Hvad siger du til det? Søren Espersen er ikke ansvarlig for, hvad andre gør. Han er ansvarlig for, hvad han selv siger og hvad han mener, og han står til ansvar over for loven, når han tester den. Og det har Dansk Folkeparti gjort over årene, og det er de jo også blevet dømt for. Men hvorfor flere bliver du også sammen med fordi jeg siger, at I deler synspunkter, og I deler politisk ideologi. Så stoppede den der. Tak skal I have.